Dannebrog 800 år ifølge myten, som du jo kender fra dagbøgerne. Ifølge myten, så falder Dannebrog ned i Estland ved et slag. Men skulle Dannebrog ligesom komme? Altså ligesom det er lavet Dannebrog rødt med hvidt kors, jeg kom dalende ned fra himlen. Vi ved det jo ikke. Det kan også bare være en Esters badehåndklæde, som vinden lige har taget fat i, ikke? Det har man aldrig undersøgt, vel? Og hvad fanden så valgte man sejr stået der? Ja. Jeg havde håbet lidt mere på nogle flere heste og nogle svær, men... super fedt flag. Tak for lort, ikke? Altså... Først skal jeg hænge et flag op. Jeg var bange for, at flagpolitiet de dukkede op. Sådan en underafdeling af antiterrorkorpset, ikke? Der bare kom ud. Ud til Søborg, hvor jeg bor, ikke? Bare lige sparker havelågen ind der, ikke? Hvad fanden er det, du laver? Flaget må ikke hænge ud om natten! Man kan ryge spjældet for at flage forkert! Sidde sammen med de hårdeste kriminelle overhovedet, blive kigget skævt til, ikke? Ved rundvisningen der. Ham der, han har skåret 11 mennesker op. Puttet dem i plastikposer. Forfærdelig historie. Ham der, han druknede hele sin familie i koldskål. Og hvad med ham der? Han flagede efter 22.30 en påskelørdag. På ham, det dumme svin! Jeg slår ham ihjel! Det er vildt! Vi skal flage, altså, vi skal gøre honnør for flaget, og det må ikke røre jorden, altså. Det er en klud med et kryds på, for fanden. Jeg kunne forstå, hvis det var dronningen, vi hejste op i en rød kjole med et hvidt kryds på, ikke? Og man så sagde, hey, hun må ikke hænge ud om natten, for fanden. Få hende lige ned, og hun må da ikke røre jorden, få hende lige ind i stuen. For så kunne jeg forstå det, ikke?